Københavns Fotografiske Amatørklub, der er 118 år gammel, har hidtil haft sit arkiv i forskellige kasser, som er stablet oven på hinanden. Og det har været svært at finde rundt i, og så besluttede man at ændre det til et digitalt arkiv, som Frede Hansen og Egon Andersen har stået for. Vi har nu fået lov at kigge ind i arkivet og har valgt at bringe en række billeder fra det gamle Frederiksberg København fra omkring begyndelsen af 1900-tallet og helt op til 1980. Vi har bedt KFK's formand Ove Lyngsig sammen med Egon Andersen om at kommentere de billeder, vi har valgt ud. Vi har Rialto-hjørnet. Det er krydset Falconer Allé Smallegade. Og det er jo altså revet ned for mange år siden til venstre, uden for billedfeltet, der ligger Frederiksberg Rådhus. Og det her, det er bagsiden af rådhuset. Der er man ved at rive beboelsesejendommene ned. Der ligger parkeringsplads i dag. Det er det stykke, der ligger mellem rådhuset og Annebakkestien. Og det er branden på hærens våbenarsenal i 1957. Ja, okay. Men altså nu, jeg er ked af det, fordi jeg har ikke forberedt noget her, for jeg troede, skal nej, men det er, skal jeg give dig en video? Du skal heller ikke. Hvad er nu, du hedder? Thea. Thea. Som man ser der. Thea. Ja. Var det dig? Ja, I går bare forbi. Var det dig, der startede det her foretag? Det er ikke fint. Åh. Hvordan får man en idé til at starte sådan noget, som I har gjort her? Det var faktisk hverken mig eller min mand, der har legeret. Du skal stå. Det er det, jeg også stod. Ja. Du skal stå her, fordi ellers vi skal. Du skal stå lige her, for ellers kigger til jer væk fra venstre. Altså. Ja, det var Stæge Johansen. Du skal kigge ind. Den tidligere. Ja. Du skal kigge ind på den. Den tidligere borgmester på Frederiksberg, der opfordrede Arne Gænge til at lave noget for de ældre derude. Han synes, der var så meget for ungdommen og for alle andre, så sagde han til Arne Gænge, kan du ikke lave noget for vores pensionister herude? Og det synes Arne Gænge var en god idé, men han sagde, hvorfor skal jeg lave det? Det har jeg ingen forstand på. Du må hjælpe. Og så gik jeg med på det. Og det var i 1967. Derfor kom han til at hedde OK-gruppen 67. Det er dens originale navn. Og vi manglede jo et sted at være, så vi ledte med lys og lygte, og så fandt vi et lille ismejeri på Finsensvej. Og der startede vi over, og der var vi i 2 år, før Arne Gænge pludselig fandt det her hus og købte det. Og så har vi været her siden. Og det er vi glade for. Tak skal du have. Ja. Nå ja, det er jo det gamle folkevognsrugbrød. Ja. Med åben lade og præsending på. Ja. Og hvad er det, vi kan se i baggrunden af det? Det er Rådhustårnet. Det er Rådhustårnet. Ja, det er Frederiksberg Rådhustårn. Ja. Og en optagelse fra en lang linje med Tjalfe i baggrunden. Jeg kender ikke så meget til skibet. Skibet, det var Tjalfe. Det var jo kongelige grønlandske handel. Så det var et skib, der sejlede varer til Grønland. Og det skib blev vist overgik til en sejlklub senere. Jeg tror ikke, skibet eksisterer mere. Sikkert ikke. Men prøv at se ham drengen der med matrostøj. Og de fine, og pigerne. Ja, moren og en datter med alle sammen med fine hatte på. Ja, det er typisk fra den tid. Ja, og de to, faren og sønnen, der går derover, de har også hatte på. Ja. Begge to. Så er vi på Amager. Et billede fra Torvegade i 1910. Så kan man gætte på, hvad der er i tønderne, om det er saltet sild eller saltet flæsk. Eller øl. Eller øl måske. Ja, for det er jo accisebåden, vi kan se der. Den gamle, der hvor man opkrævede 12 for de varer, der blev ført ind i byen.
Og tårnet, ja, det er jo... Ja, det er Frelser Kirke. Det er Frelser Kirke. Ja, aftenbilledet fra Kongens Nytorv. Et vinterbillede. Ja, der er en dejlig stemning. Ja, de kunne også tage aftenbilledet af de gamle drenge dengang. Ja, ja. I 1901. Og storkespringvandet. Storkespringvandet, ja. Blandt ornitologer siges det, det er jo slet ikke storke. Det er jo hejre. Men skidt med det. Vi kalder det stadigvæk storkespringvandet. Det var dengang, der kørte biler på strøget. Ja. Jeg prøver at se, der står også et par hestedrosjer, eller i hvert fald et par hestevogne, lige bag ved springvandet. Ja. Og Martin Jensen taget en af de gamle fiskekoner på Gamle Strand omkring 1920. Ja, det må da også være sild, eller måske makrel, hun har. Ja. Og prøv at se de fine herrer over i baggrunden, ja, med bowlerhatter, hænderne, ja, dybt begravet, ja, i lommen. Frederikshavns Kanal. Årstallet mangler, det går fotografens navn også. Ja, men det er ikke så gammelt, det er... Jeg tror ikke, det er lige så gammelt som de andre. Nej, det er det ikke. Der kan vi se Frue Kirke, og hvad er den anden? Er det Nikolaj? Det er Nikolaj. Det er Nikolaj Kirke, ja, i baggrunden. Der er igen et billede af fiskekonerne. Ja, og der kan vi se det gamle kongelige assistenshus fra 1700-tallet i baggrunden. Og hestevognene. Og se igen ham, der står der med hænderne dybt, ja, begravet i lommen. Det er et spændende billede. Så er der zeppelineren over København 1912. Og så er Emil Clausen. Ja, og prøv at se, ja, alle bygningsarbejderne, alle murerne. Ja, de har nedlagt arbejdet. De har nedlagt arbejdet. Og de har sgu op og se det her fantastiske vidunder. Prøv at se en rygende skorsten inde midt i Københavns centrum. Den gik ikke i dag. Nej. Og Frederiksberg Kirke, den ligner sig selv. Ja. Og igen med en hestevogn, ja, foran. Ja. Så er der lidt farvebilleder. Det er fra Rigsdagens åbning i 1945. Det er taget af Werner Petersen. Han gik under navnet Fejer. Han var Skorstens fejermester. Hvor han har fået film fra dengang, det er ikke godt at vide. Det er taget på Agfa. Agfa farvefilm. Men han har måske haft den liggende, og så har han fået den fremkaldt et eller andet mærkeligt sted. Ja, det var jo ikke så nemt at skaffe film, og slet ikke farvefilm under krigen. Og der er så gået rundt i byen og taget billeder. Det er da vist lige ved Helligåndskirken, er det ikke? På strøget? Jo, den ligger ind til venstre. Ja. Og med en række udenlandske flag. Ja. Er det den danske brigade, eller... Ja, eller der står Rigsdagens åbning på, ja, billederne, så det må vi jo så, ja, regne med. Men det kan jo godt være brigaden. Ja. Og hvem er det, der kommer der? Ja, det må så være kong Christian, der er på vej hjem, ja, fra Christiansborg. Ja, det kunne det jo tyde på. For han kommer jo nede fra, ja, hvad hedder den der ene på... Ja, han kommer ned fra Holmens Kanal. Ja, ned fra Holmens Kanal. Og så på vej til Amalienborg. Ja. Og det kongelige teater. Hold da op. Der er rigtig mange mennesker til stede. Jamen, der var også noget at fejre. Ja, studenterne er der. Ja. Der har vi rejserne af Sjælhuset. Det tager i maj måned, 45. Og der lykkedes det at bombe Gestapos arkiver. Ja. Og der var alle modstandsfolkene, der var sad i fængsel, eller var interneret op på øverste etage. Der var vist kun 8, der omkom, og resten de undslap. Det var en præstation. Det var så bare
tragisk, at det gik ud over den franske skole på Frederiksberg. Ja. Og der har vi jo Politikens Hjørne på Rådhuspladsen. Ja. Der var jo cykelstativer. Det var der nok også brug for dengang. Der har vi billeder fra den danske brigade, der kom hjem fra Sverige i den 6. maj 44. Og der har fejre altså også været på stikkerne. Så vidt jeg kan se, er det uden for Dommerhus. Ja. Ej, det var... Og de var jo ikke så regelmæssigt uniformerede. Nej, det var de. Det var vist, hvad de sådan lige havde. Og det var også kun hjelmen og armbindet og... Man kunne kende dem på. Det der falder lidt udenfor. Jeg tror, det er taget sted i Hellerup. Men det skal dog med. Ja. Så er der Københavns 800-års jubilæum i 67. Foran Rødhus, Københavns Rødhus. Ja. Der er valgt to ud. Der var mange billeder fra jubilæumsoptoget. Der er en gammel Mercedes bus fra Rådhuspladsen til Kongens Nytorv. Fra Sværsborgvej. Og vi er i Nyhavn 1910, cirka. Og det ligner sig selv. Ja. Yeah. Bygningerne i hvert fald. Så er vi igen i autokromoptagelse. Det er Martinus Troelsen, der har taget det. Så han kan reklamere lidt for sin butik, der ligger i baggrunden. Han havde et stort bogtrykkeri på hjørnet af Stormgade og Vestervoldgade. Ja, og så er der en sporvogn nede foran. Den er noget uskarp. Ja. Og hvorfor er den det? Ja, en lang eksponeringstid. Der var ikke særlig følsom den farveplade. Desværre kan vi ikke se nummer på sporvognen. Men det er antageligt taget omkring 1920. Har optog 1908, og vi kan ikke finde ud af, hvad det er for et optog. Det var da nogle flotte hjelme, de har på. De rytter. Ja. Men det må være anledning af et eller andet. Frederiksberg Have, 1915. Ja, sådan ser det vel stadigvæk ud. Det gør det, ja. Og så er der... Så er vi i Tivoli. Ja, 1941. Det er færgekrogen, vi kan se der. Ja. Og glyptoteket i baggrunden. Der er ikke lavet så forfærdeligt meget om. Der er kommet lidt mere. Ja, der er kommet lidt bedre udenfor servering, men ellers så ligner det jo sig selv. Og lidt flere forlystelser. Ja. Der er der en mølle. Prøv at se, der er en mølle der, hvor i for enden af søen. Eller et mølletårn, eller, ja. Eller lignende. Det er ikke til at se, hvad der er. Nej. Og er Tivoli 1942, og det eksisterer ikke mere, det er det, vi kan se på billederne. Der er et vinterbillede fra Københavns Havn fra 48. Ja, der var virkelig sne og is dengang. Der er den gamle mølle ved Sølvgade fra 1950. Mølle i Sølvgade? Er der en sidegade for Sølvgade, ligger på tværs i baggrunden? Det kunne da være interessant at vide, om det var en vandmølle eller en vindmølle. Jeg tror ikke, der har været nogen af delene. Men der står møllen og Sølvgade på billedet. Ja, det kan jo også godt være, at bare bygningen har fået det øgenavn møllen, fordi den har lignet en mølle, men haft et måske helt andet formål. Fordi der må jo kunne findes oplysninger om... Ja. Om den bygning. For det er jo næppe en hverken vandmølle eller vindmølle. Nej, det er det ikke. Så er der dronning Alexandrines begravelse i 1952. Og der er jeg hængt op i en lygtepæl og taget de billeder. Ja. Endnu et billede fra Gamle Strand, det er fra 55. Ja. Dengang der stadig lå både derinde. Ja.
Og de der skurene, der står opstillet langs med, med havnemålen der, det er vel noget, der tilhører skovsarkonerne? Ja, det må det være. Det vil jeg gætte på. Ja. Og der er en af, af skovsarkonerne, og der kan vi se de samme boder i baggrunden, hvor hun sidder og sælger sine fisk. Og der er vi helt op i 1960. Et parti bag rundetårn. Ja. Vi har rundetårn til venstre, uden for billedet. Ja. Og gamle bygninger på rundetårn. Og der har vi en af byens svejere. Ja, et stemningsbillede fra Peter Bangsvej. Prøv at se, der er nogle af de gamle retirader, ja, eller lokummer, eller hvad vi skal kalde dem, i forgrunden. Her er et billede af Langebro fra 1967. Ja, og med sukkerfabrikkens karakteristiske bygninger i over til venstre. Ja. Der er flere gamle huse. Ja. Og en pølsevogn. Fra 1969? Fra 1969, ja. Ja. Du ved, om det er pølsevognen, han har haft mest øje for fotografen, eller... Ja, jeg det, ved ikke, om Torstensen, han spiste af pølser. Der kunne man både få smørbrød og sandwich og butterbrød. Ja. Åh, ja. Ja, det er rigtigt. Det billede, det er fra Strøget i 1969. Ja. Man kan godt se, der er sådan lidt afslappet 68-stemning over det. Må det ikke de komme lidt på afveje, de der? Ja, det ved jeg ikke. Vi, det er jo ikke engang. De skulle sidde, om det skulle være rulleski, men jeg kan ikke se, der er nogen ruller under. Nej, det er det ikke. Så det er nok lidt tungt der. Men er det taget der ved Gammeltorv og Nytorv? Ja, det er det. Ja. Har huset på Christianshavn, Clausens dyrehandel. Den har aldrig været rigtig dyrehandel, vel? Nej, det er nok kun facaden. Ja. Så er det nok heller ikke Ture og Rikke, der går der. Nej, jeg tror heller ikke. Det er nok nogen tilfældige. Og langlinjemålen, den eksisterer ikke mere. Og Nørrebro, 1980. Ja. Politiet ude af Nørrebro. Men det var det, hvor de stormede af Lotria. Det kan godt tænkes. Og besætterne, de havde gravet en tunnel, ja, eller og forsvandt under en tunnel. Så da politiet ankom, så var fuglen fløjet. Ja.